Hej. Jeg læser fra det gamle testamente 1931. Anden krønikebog, kapitel 14. Så lagde Abia sig til hvile hos sine fædre, og man jordede ham i Davidsbyen, og hans søn Asa blev konge i hans sted. På hans tid havde landet fred i 10 år. Asa gjorde, hvad der var godt og ret i Herrens, hans Guds øjne. Han fjernede de fremmede alter og offerhøjene, sønderbrød stenstøtterne, omhugget af særstøtterne, og bød judæerne søge Herren, deres fædres Gud, og holde loven og budet. Og han fjernede offerhøjene og solstøtterne og fra alle Judas byer, og den havde fred, så længe han levede. Han byggede fæstninger i Juda, til landet havde fred, og han havde ingen krig i de år, til Herren lod ham have ro. Så han sagde der til judæerne, lad os befeste disse byer og omgive dem med mure og tårne, porte og portslåer, mens vi nu har landet i vor magt. Til vi har søgt Herren på Gud. Vi har søgt ham, og han har ladet os have ro til alle sider. Så byggede de, og lykken stod dem bi. Asa havde en hær af Juda, 300.000 væbnede med skjold og spyd, og af Benjamin 280.000, der bar småskjolde og spændte bue. Alle sammen dygtige krigere. Men Kushitten siger drog ud imod dem en hær på 1 million mand og 300 stridsvogne, da han havde nået Maresia, rykkede Asa ud imod ham, og de stillede sig op til kamp i Sefatadalen i Maresia. Der råbte Asa til Herren, sin Gud, Herre, hos dig er der ingen forskel på at hjælpe den, der har meget kraft, og den, der har ingen har. Hjælp os, Herre, vor Gud, til dig støtter vi os, og i dit navn er vi draget mod denne menneskemængde. Herre, du er vor Gud, mod dig kan intet menneske holde stand. Der slog Herren kushitterne foran Asa og judæerne, og kushitterne tog flugten. Asa og hans folk forfulgte dem til Gera, og alle kushitterne faldt. Ingen redde livet. De knustes foran Herren og hans hær. Judæerne gjorde et umådeligt byttet og indtog alle byerne i omegnen af Gera. Til en herrens redsel var kommet over dem, og de plyndrede alle byerne, der var et stort bytte i dem. Også indtog de teltene til kvæget og slæbte en mængde småkvæg og kameler med sig. Så vendte de tilbage til Jerusalem. Det var det kapitel.